Velkommen tilbage. Hvordan oplever I, at pædagoger arbejder med innovativ bæredygtighed og sundhedsfremme? I den institution, jeg arbejder i, bruger vi bæredygtighed. Når vi lærer børnene, når de tænder for vandet, skal de huske at slukke det igen. Vi køber også kun legetøj, som er produceret på en bæredygtig måde, altså som ikke er lavet af børn. Det må heller ikke indeholde kemikalier, og hvert legetøj har flere funktioner. I en institution kan man også arbejde med bæredygtighed ved at have solceller eller renseanlæg. Men bæredygtighed er ikke kun materielle ting. Det kan også være, når pædagogen giver brugeren redskaber til at indgå i fællesskabet. Det kan man kombinere med sundhedsfremmende aktiviteter, som er skabt ud fra de læreplaner, som pædagogen skal følge. Helt konkret er sundhedsfremme at øge folks følelse af sammenhæng, det vil sige følelsen af begribeligheden, håndterbarheden og meningsfuldheden. Det er nogle fine ord. Kan I uddybe det lidt og komme med et eksempel? I Horsens er der ikke opholdssted for unge i et belastet område, hvor der er planlagt til aktiviteter, der serveres sund mad, og det hjælper de unge til at holde sig for kriminalitet. Jeg har også hørt, at flere af de unge får mod på at tage en uddannelse. De får lyst til at uddanne sig til pædagog, så de senere kan komme tilbage og arbejde med børn og unge. Det lyder godt nok spændende. Nu er der desværre ikke mere tid. Tak for i dag. Vi ses i næste uge, hvor vi kigger nærmere på Østbasen i Horsens.